Hej alle sammen, og velkommen til Mobiltiden, hvor jeg har fået fat i et testeksemplar af HTC's allernyeste stjerne, HTC U Ultra. Og den vil jeg lige lave en hurtig gennemgang af, så I kan se, hvad den har at byde på. Den her æske her, det er ikke originalemballagen. Der er altså en, det er en testsample, jeg har fået fat i direkte fra HTC. Men det giver en idé om, hvad der vil være i selve salgsæsken, hvis du køber en HTC U Ultra. Altså selve den her nydelige telefon med det her meget, meget, meget blanke finish. Og så vil jeg medfølge det gennemsigtigt cover. Det vil jeg vise en gang. Sådan der. Og så er der en quick charger, kabel, USB-C kabel, og så sådan et USB-C headset. Altså det ligner headset, men altså USB-C i den ene anden. Og så har den altså den her funktion, hvor den kan tilpasser selve øres geometri og leverer et lydbillede, som er optimeret til netop de døre. Men lad os se på selve stjernen her. Og det er altså HTC U Ultra. Og jeg kan sige med det samme, at hvis du køber sådan her, skal du også huske at have sådan her. Fordi den her er nok noget af det mest modtagelige overfor fingeraftryk, jeg nogensinde har haft mellem hænderne. Til gengæld så ser det utroligt flot ud, sådan som den ligesom fanger alt lyset omkring. Og så har den også den her meget, meget fine aluminiumsramme rundt omkring. Og glasset, som man kan se, burer altså på meget fin vis og møder aluminiumskanten hele vejen rundt omkring. Set forfra, så kan I se, at det er en stor størrelse, vi har med at gøre her. Det er 5,7 tommer Quad HD. Det er et AMOLED display, så det har den her meget, meget rige kontrast og de her meget, meget livlige farver, som man kender fra teknologien. Og så er der altså et ekstra lille display heroppe i toppen, hvor det kan så bruges til at vise lidt forskellige ting. Her har vi eksempelvis vejrudsigten, og man kan have sin favorit-app stående deromme. Og den kan give lidt forskellige beskeder, man kan lægge en lille note ind her, eller man kan have sin kalenderaftaler på plads. Det gør dog alt sammen, at mobilen er noget af en kolos, som man kan se, så kan jeg nok nå det hele her. Og det hænger selvfølgelig sammen med, at det er 5,7 tommer display, men som man siger, så er kanterne heller ikke så smalle igen. Og der er sådan en del plads for oven, og der er en del plads for oven, og der er en del plads for neden. Samtidig så er der altså lidt ekstra plads, fordi du altså har fingeraftrykslæser, som også giver som home-knap her. Og så er der de forskellige navigationsknapper, og de er altså gemt på fin vis. Rent håndteringsmæssigt så er HTC U Ultra lidt krævende, fordi man skal altså hele vejen ned for at nå. Og i og med, at det er en stor størrelse og en ret glat størrelse, så kommer man altså let til at tage den. At det vi har frygtet, det er i hvert fald det, vi kommer til. Så måske er det meget fint, at der følger et cover med. Bagpå så er den ellers ret minimalistisk at se på. Der er altså kun kameraet, der godt nok rager en anelse ud. Og så har vi den her dobbelt flash og en laserfokussensor. Og det skulle altså bidrage til at give nogle ret flotte billeder, når man tager fotos med den her. Udover det ydre, så er HTC U Ultra, altså det ultimative flagskib for HTC indtil videre. Der er tale om den hurtigste processor i Android-verdenen, PT. Altså vi har en Snapdragon 821 quad-core ombord. Og det er den samme, som man finder i eksempelvis Google Pixel, og det er en 4SA. Softwaremæssigt så har vi Android 7.0 ombord. Det er ikke den aller nyeste softwareversion, men det er den nyeste, skal vi sige, uden for Googles egne Pixel-telefoner. Og som I kan se, så har HTC ikke pillet alt for meget ved selve Android softwaren. Altså man har sin app-bakke der, som man plejer. Man har sine indstillinger for oven, og de kan så justeres alt frem og tilbage, som man nu ønsker det. Til siden der har vi HTC's Blink Feed, hvor man kan have et nyhedsfeed med ens sociale medier og ens favorit nyhedssite. Og så har vi ellers noget, som virker meget, meget velkendt alle sammen. Udover at byde på noget af det bedste inden for software og hardware, så har vi altså også noget af det bedste inden for kamera. Her er et 12 megapixel kamera med f1.8 blændeåbning, som giver masser af lys, og sådan stabiliseret, så det giver igen roligere og bedre optagelser, hvis man optager noget mørkt eller optager video. Og det var altså HTC U Ultra. Det er altså det ultimative flagskib for HTC. Og prisen der vil blive derefter. Vi er op i en 5.990 kroner. Men så får man til gengæld også 4 GB RAM og 64 GB lagerplads. Så det er altså en ambitiøs pris, men det virker også på langt hen ad vejen som en ambitiøs sag.
Så det vil glæde mig til at teste den og se, om den rent faktisk leverer varen i hverdagen. Og det var så vores første kig på HTC U Ultra. Tak for i dag.